I den her video, der vil jeg vise, hvordan man laver strikkeprøven til Ingrid Sweater fra Petit Knit. Vores strikkeprøve, den laves efter diagram, så det er altså også en rigtig god måde lige at få øvet diagrammet på og få kigget på alle symbolerne, inden man går i gang med selve sweateren. Det er ikke specielt vigtigt, hvilket diagram du vælger at lave din prøve efter. Jeg kommer bare til at lave det efter det første diagram i opskriften, altså det, der er på side 9. Og så kan vi altså også lige sammen kigge på, hvordan vi læser det her diagram, og hvad de forskellige symboler betyder. Strikkefastheden i sweateren, den er 20 masker per 10 cm, så jeg har slået 30 masker op til den her prøve. Og hvis man kigger i opskriften, så kan man se, at der ligger en masse dobbelt perlestrik, inden man går i gang med diagrammet. Så for at få min prøve til at afspejle sweateren så meget som muligt, så vil jeg altså også lige starte med 6 pinde dobbelt perlestrik, inden jeg går i gang med diagrammet. Og når man strikker perlestrik, så strikker man en ret, en vrang, og så på den næste omgang, så skifter man, sådan at der ligger en vrang oven på ret, og en ret oven på vrang. Og når vi strikker dobbelt perlestrik, så ligger der altså 2 ret i højden, og 2 vrang. Så jeg vil altså bare lige starte her på den første pind med at strikke en ret, en vrang. På min anden pind her på min strikkeprøve, der strikker jeg ret over ret og vrang over vrang. Så jeg starter altså med en ret igen her. Nu har jeg 2 ret, 2 vrang i højden her. Det vil altså sige, at her på min tredje pind, der skifter jeg, så jeg strikker vrang over ret og ret over vrang. Nu har jeg i alt strikket 6 pinde af det her dobbelte perlestrik, og så vil jeg altså gå i gang med at strikke efter diagrammet. Og diagrammet, det har jeg printet ud her, så at vi lige kan kigge på det sammen. Og det er som sagt det allerførste diagram, som er i opskriften, som jeg strikker efter. Et diagram, det læser man nedefra, så vi skal altså starte hernede. Og når man læser sådan et diagram her, så skal det læses, når man strikker på retsiden, fra højre mod venstre, og når man strikker fra vrangsiden, fra venstre mod højre. Så når vi strikker frem og tilbage her, som vi gør på den her prøve, og i starten af sweateren, så starter vi altså her, hvis vi er på retsiden selvfølgelig, på den første linje, læser hen her, på vrangsiden, læser vi på den næste linje herfra, og hen her. Hvis du strikker rundt, som du også skal senere på den her sweater, så læser du hele tiden fra højre mod venstre. Så der har du din omgangsstart, læser her fra højre mod venstre, når til din omgangsstart igen, starter her på den næste linje og læser fra højre mod venstre. Der er sådan en gentag firkant på det her diagram, sådan en afmærket firkant her. Og når man støder på den, så strikker man ind i firkanten. Når man så når til her, hvor den ligesom er mærket af, så hopper du tilbage til starten af firkanten, strikker firkanten, hopper tilbage og gentager den her firkant så mange gange man nu skal, alt efter hvilken størrelse du strikker. Lige på den her sweater, der tæller jeg ikke mine gentagelser, der gentager jeg den bare indtil at jeg har 4 masker tilbage på min pind, fordi jeg kan se, at der ligger 4 masker uden for firkanten her. På min strikkeprøve, der starter jeg her, strikker ind i firkanten og gentager indtil jeg ikke har flere masker på pinden. Alle de her firkanter her, de repræsenterer en maske. Og det symbol, der så er inde i firkanten, det fortæller os, hvordan vi skal strikke masken. Så hvis vi kigger på den første linje her, så er der bare en sort prik i alle maskerne. Hvis vi så kigger hernede, så kan vi se, at den betyder på retsiden, der skal vi strikke vrang, og på vrangsiden, der skal vi strikke ret. Så jeg vil altså starte her med at strikke alle mine masker vrang på retsiden. På den næste pind vil jeg strikke alle mine masker ret. Nu har jeg strikket en pind vrang fra retsiden og en pind ret fra vrangsiden af. Så hvis vi kigger på diagrammet, så er det altså de her 2 pinde, pind 1 og 2, jeg lige har strikket, så jeg er nået til pind 3, som er fra retsiden af. Den første maske, det er sådan et tomt felt her, som skal strikkes ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Så jeg skal altså strikke den første maske ret. Så har jeg sådan en cirkel her, som hedder slå garnet om pind. Det er altså et omslag. Så har jeg en skråstreg her, og det er altså en indtagning, der ligger der. Den hedder løft maske løst af som ret, strik ret, løft den løse maske over den netop strikkede maske.
Så hvis jeg tager fat i mit arbejde her, så skulle jeg strikke den første maske ret, og så skulle jeg lave et omslag, som jeg laver sådan der, og så skulle jeg have en maske løst af som ret. Det vil sige, at jeg går ind i masken, ligesom når man strikker ret, tager den løst af, så nu har jeg altså et omslag liggende her, og en maske, jeg har taget løst af. Så strikker jeg en ret, og så løfter jeg den løse maske over den maske, jeg lige har strikket. Så jeg går altså ind i den anden maske her, og løfter den over den forreste. Og det skal jeg så gentage, så jeg laver et omslag, løfter en maske løst af, strikker en ret, løfter den løse maske over den netop strikkede maske, og så gentager jeg altså det her pinden ud her. Nu er jeg færdig med min pind 3 i det her diagram, som er det, der laver det her hulmønster her. Og hvis vi så kigger videre i diagrammet, så har vi lige strikket denne her, pind 3, pind 4 er så fra vrangsiden af, og er de her tomme felter, og på vrangsiden, der skulle de strikkes vrang. Så den næste pind, jeg strikker, den strikker jeg vrang, så kommer jeg op til dem med den sorte firkant i, fra retsiden af, det vil sige, den skal jeg strikke vrang fra retsiden af, og den næste skal jeg strikke ret fra vrangsiden af, kommer op til tomme felter på retsiden, dem strikker jeg ret alle maskerne, og fra vrangsiden af skal de strikkes vrang. Og så kommer vi op her til række 9, hvor vi har de her krydsmasker. Så nu strikker jeg lige op til de her krydsmasker, og så prøver vi lige at strikke de her krydsmasker sammen. Nu er jeg nået til pind 9 i det her diagram, og hvis vi kigger på 9. række her, så har jeg 2 felter først, som er tomme, det vil sige, at jeg skal strikke 2 ret. I de næste 2 felter, der har jeg sådan en streg her, der peger ud mod højre, og det er altså den her kryds H. Den næste, den peger sådan ud mod venstre og betyder kryds V. Så har jeg igen 1, 2, 3, 4 tomme felter, som betyder, at jeg skal strikke 4 ret, kryds H, hopper tilbage, kryds V, 4 ret, kryds H, og gentager rundt i den her firkant. Så lad os lige kigge på, hvordan vi strikker de her krydsmasker. Allerførst, så skulle jeg strikke 2 ret i de første 2 masker her. Så skal jeg strikke kryds H, og når jeg gør det, så skal jeg gå ind i 2 masker samtidig, altså strikke 2 ret sammen, uden at tage dem af pinden. Så det gør jeg altså sådan her, og lad dem sidde herover på min venstre pind. Så går jeg ind i den forreste maske, og strikker ret i den også. Og når jeg har det garn igennem, sådan der, så lader jeg altså maskerne glide af pinden. Sådan, det var en kryds H. Kryds V, den foregår i det bagerste maskeled. Så der skal vi altså om at have fat herom, ligesom når man strikker drejet ret, sådan der. Jeg skal ind i den anden maske, altså den her, og have garnet med igennem der. Og jeg lader stadig mine masker sidde herover på min venstre pind. Når jeg så har garnet igennem, så skal jeg ind i begge masker samtidig. Så hvis jeg lige vender rundt her, så skal jeg altså ind både i den forreste og den anden maske, sådan der, og have garnet med igennem begge masker. Og når jeg har garnet med igennem, den smuttede lige for mig, sådan der, så lader jeg maskerne glide af. Så det var altså en kryds V. Så strikker jeg 4 ret, så viser det lige igen. Kryds H, 2 masker ret sammen, sådan der, lad maskerne sidde på, ind i den forreste maske, strik ret i den, og lad maskerne glide af pinden. Kryds V, det er i det bagerste maskeled, gå om her og få fat her, tag garnet med igennem, ind i begge masker her, og garnet med igennem, og lad maskerne glide af. Og det gentager jeg altså indtil, at jeg ikke har flere masker på pinden her. Og hvis vi lige skal prøve at kigge videre på diagrammet, så strikker vi den her række 9 nu, så kommer vi hen til vrangsiden, hvor vi har en hel række tomme felter, det vil sige, at vi strikker alle masker vrang på vrangsiden. Og så fortsætter vi altså med at strikke det her krydsmønster. Hvis vi kigger på den næste her, der strikker vi 1 ret, kryds H, 2 ret, kryds V, 2 ret, kryds H, 1,
2 ret, og så gentager vi igen. Og sådan fortsætter vi op her, og hvis vi så ser, hvad der sker herop, så er det altså det samme stykke, som vi har set hernede, så det behøver vi ikke at gennemgå igen. Så kommer vi herop til række 27 og 28. Og når vi strikker sweateren, så skal de her 2 rækker altså gentages i alt 11, 12, 13, 14 eller 15 gange med 3 ret, 2 vrang, 2 ret, 2 vrang, 2 ret. På strikkeprøven, der kommer man til at gentage de her 2 pinde 4 gange, og så kan vi lige kigge på, hvordan den ser ud, når den er færdig. Nu har jeg lukket min prøve af her, og så er den altså klar til at blive vasket og blokket. Og som I kan se på den her prøve, så er den sådan meget bulet her i kanten, så det vil være nogle ret forskellige målinger, vi vil få alt efter, hvor vi måler henne. Så når jeg har skyllet den op, så lægger jeg den pænt til tørre, sådan så at alle kanterne her, de kommer til at stå skarpt og lige. Jeg plejer at lægge den på sådan et sådan skumgummigulv, sådan et babygulv, jeg har købt brugt, og så sætter den altså lige fast med nogle nåle for at sikre mig, at jeg får sådan en flot lige kant. Og så når den er tør, så kan jeg altså gå i gang med at måle rundt på den her prøve og tjekke, at det passer.